Vi er simpelthen taget til Paris, kærlighedens by. Vi skal nemlig prøve to typer forskellige ferier i den her video. Vi skal nemlig prøve den ene dag at leve på et budget på kun 500 kroner. Det betyder, at vi ikke må bruge mere end 500 kroner på en dag. Og den anden dag, der skal vi leve et liv i ekstrem luksus. Velkommen til det billigste vs. den dyreste overnatning i Paris. Can you drive us to Cayenne Hotel Royce Wilmpinde Park des X? Men fra nu af, Tobias, så må vi ikke bruge mere end 500 kroner i dag. Fra nu af, fordi nu tager vi lige en taxa. Nej, altså nu er jeg jo ledet hele mit liv på et budget lavere end det der, så jeg tænker ikke, det bliver så svært for mig. Altså Tobias, jeg synes ikke, det er det pæneste område, vi kommer ud i lige nu. Jeg tror Danmark var grimt. Det her ligner jo brudt. Ej, det kan du sgu da ikke sige. Is this Paris? No, it's not Paris. Is this not Paris? No, it's a real band. Oh, we're here! Wow! It's a huge hotel. Nej, det er det virkelig ikke. Så er vi ankommet til det hotel, som vi skal overnatte på i nat. Og jeg fandt det her hotel inde på hotels.com, hvor jeg egentlig bare søgte på det billigste hotel. Og så kom det her hotel altså op. Og den her overnatning her, den koster 231 kroner, hvilket er ekstremt billigt. Men det betyder også, Tobias, at vi kun har 270 kroner tilbage, som vi må bruge resten af dagen. Yep. Hvad skal vi gøre med mad? Hvad gør vi med transport? Vi er i en provinsby til Paris. Hvordan kommer vi ind til Paris? Du behøver ikke træde i det. Det gør jeg. Du træder i det. Kan du mærke, at jeg er negativ lige nu? Nej, fordi vi er positive. Det her er faktisk en dejlig ferie. Yeah, woo! Woo! Så er vi klar til vores penthouse. Jeg glæder mig bare til at komme ud igen. Står der 302? Men man skal også lige huske på, vi skal kun sove her, Tobias. Ja, ja. Vi skal jo ikke have pyjamas party herinde. Wow! Jeg vil have køjseng. Jeg føler lidt det. Det ligner lidt et fængsel, gør det ikke? Det ligner meget et fængsel, det her. Det er jo ikke fordi, at man har sådan vildt meget lyst til at være her. Nej, men det er også derfor, jeg glæder mig faktisk allerede til at komme ud. Vi har stort tv! Det er min 8-tommer, det der. Det er minimum for størrelse med min iPad Air. Det er beige! Min campingvogn havde bedre tøjle. Hvor er der lys? Der er ikke noget lys! Jeg synes det er flot, at vi ikke har udsigt ind til en mur. Der er da en pæn hæk derovre, Tobias. Ja, den er vel ikke helt så skæv, som den kunne have været. Det gode ved at bestille sådan et billigt værelse her, det er, at man ikke gider være her. Så man får faktisk sig selv til at gå ud og opleve ting. Nu skal vi ind til byen, og nu bliver det rigtig kompliceret. Fordi vi har jo kun de her 270 kroner. Der er 20 km ind til Eiffeltårnet herfra. Mm. Der er et tog lige der, Tobias. Lige ved siden af os. Så spørgsmålet bare, hvor den kører hen. Men lige inden den her video den fortsætter, så kommer der lige en mention-reklame, som er sponsoreret og betalt af HelloFresh. Fordi at nu når vi snakker om at spare penge, så er det her koncept måske noget for dig. HelloFresh er det her koncept, hvor du får sendt opskrifter og mad hjem til dig hver eneste uge. Det er mega nemt. Du slipper for at skal handle ind og tænke over, hvorfor noget mad du hele tiden skal lave. Og på den måde, så kan du faktisk også spare nogle penge, fordi du slipper for de her impulskøb, som man, eller i hvert fald jeg, tit foretager mig. Personligt så er jeg selv medlem af HelloFresh, og jeg har været meget glad for, at jeg ikke hele tiden skulle tænke over, hvad for noget mad jeg skulle have til aftensmad. Og så er opskrifterne også okay nemme at lave. Og de fleste retter, det tager kun omkring 20 minutter at lave. Og så smager det jo også lækkert. Hvis der er nogen af jer, der er interesseret i det her, så har jeg skaffet jer en rabatkode, som hedder Fra Morten. Og når I bruger den, så får I 30% på de første to kasser, og 10% på den tredje og fjerde kasse. Man binder sig ikke til noget, og man kan altid opsige sit abonnement. Og nu tilbage til videoen. Hello. Can we buy a ticket to Paris from here? Yeah. Vi fik vores billetter, Tobias. Det er det endte med at koste 8,90 euro. 66 kroner. Så vi skal lige huske at gemme 66 kroner, når vi skal hjem igen. Ja, ellers så kommer vi ikke hjem igen. Oh my god. Så Tobias. Kan du mærke varmen? Nej, jeg kan faktisk synes faktisk, det er pisse koldt. Det er faktisk virkelig koldt. Det er virkelig koldt. Det er det eneste, der har Paris i navnet. Det må vi gå ud fra så der. Det er da eventyr, det her, Tobias. Nu sidder vi i et tog. Vi aner ikke, hvor vi skal hen, eller hvornår vi skal... Vi kan ikke se stoppet på listen over stop. Og vi aner ikke, hvornår vi skal stige af. Det er jo vildt spændende. Ja. Det er vildt spændende. Sig til min mor, jeg elsker hende. Hvor er vi dumme? Det skal lige siges, at grunden til, at Tobias ikke har maske på, så det er, fordi han har astma. Men med hjælp fra mit dårlige engelsk,
lykkedes det os at snakke med nogle fremmede mennesker, som kunne hjælpe os på rette vej. Do you know, is this train going to Paris? Yes? Okay, do you know when to get off? Og nu er lige så dårlig til engelsk, som jeg var, så jeg følte, vi havde en connection. Overhovedet ikke. Jo, jeg følte faktisk, hun... Nej, jeg følte meget forkert. Det lykkedes os endelig at komme til storbyen Paris, men vi har dog stadig det lille problem, at vi kun har 203 kroner tilbage i vores budget. Oh my god, Tobias! Ja, yeah, ja. Yeah. Vi er i Paris! Prøv lige at se! Se, jeg har fundet McDonald's derhen. Men som en åbenbaring fik jeg øje på den gyldne måge, hvor man jo kan få burgere, der er billigere end toiletpapir. Lad os lige se prisen. Kan man ikke sortere efter billigst? Sådan en der. Nej, den er billig. Vi har lige bestilt 2 hamburgere hver på McDonald's. Det var det billigste, vi kunne finde. Det kostede 8 euro i alt, det vil sige 60 kroner. Så nu har vi 143 kroner tilbage. Vi havde heller ikke lige råd til noget at drikke, men jeg tænker, at vi bare går ud på toilettet og drikker noget vand. Hvordan smager burgeren? Virkelig, virkelig dårligt. Hvad? Ej. Det er den tørreste burger, jeg nogensinde har fået. Altså det, man jo normalt gør, når man er i Paris, det er jo at tage på café. Altså det er sådan en rigtig Paris-ting. Og nu sidder vi her i Paris på McDonald's. Det er faktisk ikke så fedt. Det er varmt, men det går. Det er gratis. Og ved du, hvad der er endnu mere gratis? At gå en tur. Gå en tur? Ja! Yeah! Og ved du hvad? Nej. Vi er i Paris. Det ved jeg godt. Men ved du, hvor der er fedt at gå en tur? Paris. Paris! Se, Tobias, der er en due. Hey du, kommer du dit her! Hvad laver du, Tobias? Jeg tror, det er en put. Ej, ej, nej, ej. Det var glæde bare sådan der. Skide irriterende. Det er skide irriterende. Se, Tobias, en helt gratis oplevelse for livet. Ja, det er super fedt trekantet tårn, det er det godt nok. Men det er også super fedt, man kan stå ned og se det helt gratis, uden at skulle betale for det. Ja. Ja, men hvorfor skulle man betale for at komme op i det, når man kan se det hernede? Man kan jo ikke se det, når man står inde i det, vel? Det hedder økonomisk ansvarlige, fornuftige mennesker, vi to er. Vi er fornuftige mennesker, ja. Selvom det ville være lidt sejt at komme op i det. Men det er også sejt bare at stå hernede og se det. Kan vi godt tage op i det i morgen? Can you take picture of us? Han var sådan, f*** dig. Nej. Hvorfor er der ingen, der gider hjælpe? Oh, thank you. Thank you very much. Nice. Have a nice day. Oh my god, we look like models. Det er ikke særlig godt, Tobias. Det er f***ing dårligt. Man kan jo ikke se tårnet. Work it, honey. Show your hips. Oh, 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 more booty, more booty. Alle sammen har en fransk altan. Du ser ikke det... en bygning, hvor der ikke er en fransk altan. Og det er bare rigtigt, altså. Jeg tror ikke, vi har set en bygning uden fransk altan. Kan vi vide, hvad de så kalder det her? Om de bare kalder det en altan? Hvad kalder de så altanerne fra Danmark? En dansk altan. Oh my god! Der er nogle steder, hvor man kan komme hen på sådan nogle museumer gratis i løbet af et vist tidsrum. Ja. Men vi har bare et problem. Og det er, at Tobias og jeg, vi gider ikke på museum. Nej, det er lidt øv, ikke? Paris, det er min yndlingsby i Europa. Jeg synes, det er en lækker by. Der sker noget, der er mennesker overalt, der er gang i den. Der er gode forskelligheder. Jeg har lyst til at gøre noget crazy, forstår du? Jeg har lyst til at lave noget graffiti, eller... Nej, det gør man heller ikke. Det må man ikke. Nej, det må det ikke. Men vi går over for rødt nu. Det er crazy. Ej, det er faktisk, det vidste jeg ikke. Vi har jo ikke særlig mange penge tilbage, Tobias. Nej, det er det. Hvis vi også skal have penge til tog, så tror jeg, vi bliver nødt til at købe sådan en sandwich til aftensmad. Ej, der er også nogle hotdogs deroppe. Det ser sjovt ud. Nej, det er lige meget, hvad det er. Det er billigt. Ej, men det skal jo ikke smage brudt. Må se, hvad det er. Det er ikke brudt, det er lækkert. Jeg er træt, Tobias. Jeg er også virkelig træt. Jeg er klar, hvor meget vi har gået i dag. Og vi har fået masse frisk luft. Det bliver man træt af. Hej, lækre dejlig værelse. Wow. Wow, hvis du lige går ind først, så kan jeg også være. Ej, gider lige. Vi har brugt alle vores 500 kroner nu, Tobias. Og vi har endda fået fat i en sodavand også. Men i morgen er det en helt anden dag. Fordi der har vi ikke noget budget. Har vi kun ét håndklæde? Ja. Er vi enige om, at vi ikke tør røv så? Kan du lige forklare seerne, hvor meget du nyder mit selskab lige nu? På en skala fra 1 til 10? Det kan jeg ikke gøre det. Hvad mener du? Jeg har jo ikke fortalt tallet endnu.
Det kan ikke gøre det. Hvad mener du? Brutter du lige? Brutter du, når du griner? Nej, jeg gør det. Det gør jeg. Det gjorde jeg, da jeg var barn, og så engang kom der en pølle med. Der er ingen tvivl om, at vores første dag er gået super godt, og vi har fået oplevet en masse af Paris, på trods af vores lave budget. Og nu glæder vi os bare til i morgen. Ja. Ah, godt nok mørkt. Hvad er det, der lyser? Kan du ikke bare tige stille og prøve at sove? Okay, det er også min fejl. Hallo, is it Uber? Vi skal leve et liv i luksus i dag, Tobias. Vi skal have det dejligt. Jeg glæder mig især til vores overnatning i dag. Wow. Ny dag, kan du mærke det? Vi skal have noget morgenmad nu. Ja. Og jeg tænker, vi skal have noget champagne til vores morgenmad. Efter vi har spist morgenmad, så skal vi ud på et fotoshoot. Jeg har nemlig bestilt en privat fotograf, som skal tage billeder af os. Wow. Det er helt mærkeligt at starte morgenen ud med sådan champagne. Champagne, det er sjovt til morgenmad. Det smager ikke så godt, når man har børstet tænder. Wow. Wow. Vi skal tage billeder af os i Paris, Tobias, yeah. Af en professionel fotograf. Mm-hmm. Wow. Wow. It's very good. We didn't expect this. We just surprised over this. Vi ved ikke, hvem det er, vi skal mødes med, Tobias. Det er også et sketch. Tobias, hvorfor ligner du en, der lige har stået op, når vi skal ud og tage billeder? Ja, du har stadig lort under skoen. Jeg har været inde i Prada og ødelægget deres skuldtæppe. How are you? What's happening here? We're recording a video also. Is that fine? Okay, I mean, we should have told me, but yeah. Sorry. Before we start, I was thinking to cut a nice table. Yeah, we take a small coffee for 5 minutes, I take some photos. Okay. Okay. Wow. Yes, my hair looks great on that picture. Kig på græsset. Så er det mælkebøtter. You sit like that all the time, what do you mean? I'm just sitting here naturally and looking at the grass. Maybe I should look more sad. Det var vildt sjovt, Tobias. Ja, det var. Det gik vildt godt. Jeg var imponeret over, at man kunne få så gode billeder af dig. Lige herinde, der er vores overnatning for i nat. Og jeg har været inde på hotels.com og vælge den dyreste overnatning, jeg kunne finde. Og overnatningen herinde har altså kostet 16.000 kroner. Men det faktisk lykkedes mig at få den til 9.000 kroner, fordi at jeg bookede den anden dag, hvor det var billigere. Vi kunne ikke finde noget på det her tidspunkt, der var dyrere, så det her det er faktisk den dyreste overnatning på det her tidspunkt. Det er den mindste elevator, jeg nogensinde har været i. Er du klar, Tobias? Ja. Ej. Det er vores. Nej. Der er et skelethoved. Nej. Må du se det der fjernsyn? What? It could prøv den der. Vi skal se de andre værelser. Ja. Ej, hvor er det froderen. Wow. Endnu mere. What? Nej.
Vi kan søge bade begge to på samme tid. Ud og dele badekar. Og søge med dine. Porque tengo lo mi chone, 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 chone. Porque tengo lo mi chone, tengo lo mi chone, tengo lo mi chone, tengo lo mi chone. Porque tengo lo mi chone, tengo lo mi chone, tengo lo mi chone, tengo lo mi chone. Porque tengo lo mi chone. Vi har udsigt lige til sådan spidsen af Eiffeltårnet. Jeg tror om aften, hvor Eiffeltårnet lyser op, så ser det vanvittigt ud herfra. Ja, det glæder jeg mig til at se, virkelig. Men jeg tror ikke, vi må filme det, fordi det er noget med, at Eiffeltårnet har copyright. Det lyder virkelig dårligt. Gjorde det? Ja. Kunne du ikke høre, det var... Sign of the time. Kan du fornemme det, Tobias? Jeg vil rigtig gerne. Kan vi ikke se hjem nu? Jeg har fundet en meget speciel restaurant, som vi skal ud på, som faktisk er en restaurant på en bus. Så det, man gør, det er, at man kører rundt og ser Paris, samtidig med, at man spiser lækker mad og drikker vin. Og jeg tænkte bare, at det her koncept, det er jeg kæmpe fan af. Det er copyright, Tobias. Kig væk, kig væk, altså! Jeg har lige købt den der dyre telefon. F***ing idiot. Jasmine Lind, hun er faktisk også i Paris lige nu, og jeg har lige skrevet med hende. Og hun skal med os på bustur på restaurant. Yeah. Det bliver virkelig hyggeligt. Ja, det gør faktisk. Så de kommer lige om lidt. Hallo! Hej! Oh my god, velkommen til! Jo, tak! Er det din nye job, det her? Ja, for en dag. Hey. Er det ikke lækkert? Jo, det er sindssygt lækkert. Ej, hold op. Det tjener en kapsal. Hvad er det overhovedet? Er det solen? Det er bare lamper. Det er lamper! Shit, det er fedt! Wow. Ej, det er fedt, ikke? Ej. Wow. Ej, det er virkelig flot. Jeg kan virkelig godt lide. Det er virkelig modelbelysning her. Man har bare overhovedet ikke behov for det, man elsker det. Så er vi simpelthen på vej ned til busrestauranten. Glæder vi os? Ja! Yeah! Det er vores restaurant. Yeah. What the f***? Vores kørende restaurant. Ej, og der er neonlys. Oh, thank you. Thank you, sir. Thank you so much. What a service. Oh my god! Wow. Ej, det er så nice. Ej, det er mega fedt. Ej, det er mega fedt. Ej, det looks. Skål! Ej, den er faktisk god. Åh, hvor er det lækkert med alkohol. Det er så godt. Det er så godt. Ej, hvor mange procent er der i det her? Nu vil vi bare nyde vores lækre overnatning, og forhåbentlig kommer vi til at sove super lækkert. Jeg laver en mur imellem os i tide. Ja, jeg kan overhovedet ikke fornemme, at du er her nu. Men tusind tak, fordi I så med i den her video, folkens. Husk at abonnere, det er gratis. Det er nemt og lækkert. Husk at tjekke Tobias' kanal ud, der er link i beskrivelsen. Og jeg har også lagt et link til alle de steder, vi har været på den her tur. Vi ses. Ohoj, amigos.